Vi skal gøre klar til den sidste i den her intermediate-kategori. Hun er 25 år, hun kommer fra noget, der hedder House of Concrete. Kan du have? Som sagt, hun er 25 år gammel, hun hedder Stephanie. Hun kommer her. Silence is my favorite style. What you think about my life?